dag, der skal vi nemlig prøve at bygge en tømmerflåde på 1 time, 10 minutter og 1 minut. Og hver de her tømmerflåde skal vi altså prøve at sejle ned i den anden ende af Bullerbo for Treasure for at claim vores reward. Men det er jo ikke svært nok i sig selv at nå slutningen med en tømmerflåde. Jeg har gjort det endnu sværere ved at sige, at vi skal have noget TNT Dynamite Barrels med ombord. Og springer de? Ja, så springer hele vores tømmerflåde. Udover at springe farlige tønder, så skal vi altså også bygge på en realistisk måde, og det vil sige, at ingen af de her objekter må gå ind i hinanden i dagens episode. Kan det lykkes? Ja, det må vi jo finde ud af. Så det er vores allerførste tømmerflåde. Prøv at se den, man. Okay, det er måske ikke verdens bedste tømmerflåde, ikke også, men den gør, hvad den skal. Nemlig at føre os ned i den anden ende af mappet. Er i hvert fald ideen. Og med os har vi altså den her TNT Barrel, som det altså også skal lykkes os og forhåbentligvis ikke at dø fra. Med vores svage lille tømmerflåde kommer vi altså imod første udfordring. Hvor mange udfordringer tror I, at de forskellige tømmerflåder når? Skriv det ned i kommentarfeltet. Så den første udfordring, vi skal igennem, er altså den her sump. Så indtil videre er vores tømmerflåde ikke i nogen kritisk stand. Vi nåede forbi første niveau. Nemt. Næste niveau her er altså steampunk-niveauet. Jeg ved ikke, om det er niveauet, der gør det, eller det hele bare går en lille smule langsommere. Andet niveau gennemført, Gudo Gudina. Indtil videre går det super nice. Vi kan se herover i højre side, at vi altså stadig har en masse niveaus forud. Nej. Hvorfor har de ninja-stjerner og alt muligt, man? Nej! Nej, det skete bare ikke, man. Okay, så vores første båd på 1 minut nåede altså kun til level 3. Vi nåede til level nummer 3, Gudo Gudina. Det kan vi gøre bedre. Lad os komme videre til den på 10 minutter. Minutter senere, så sidder vi altså her, og det her, det er hvad jeg har ved bygget. Vores lille tømmerflåde, den har altså pladser til mere end en, hvis det skulle være, at vi mødte nogen undervejs, ikke også? Udover det, så har vi altså forhøjet antallet af TNT op til 6 styks. Det vil sige 6 gange mere, end vi havde før. Om I klarer det? Ja, det må tiden vise. Man kunne jo håbe, at den her, den lykkedes, fordi det her, det er altså nummer 2 build, midterbuildet, vi skal prøve at gennemføre på. Om vi når til level 3, eller længere end til level 3? Ja, jeg er lidt i tvivl, fordi på level 3 er der jo nemlig de her ninja-stjerner. Heroisk går vi fremad til næste niveau, som er det første. Okay, så mustenene er altså stadigvæk, men det betyder altså ikke, at de er nemmere, end de var før. Fordi alt sammen er reset, og der er nye forhindringer forud. Så man kan helt klart se, at den her tømmerflåde er meget mere sturdy end den forrige. Mere holdbar, den kan holde til meget mere end den anden. Og jeg tror faktisk ikke engang, jeg er bange for niveau 3, som var de her kastestjerner. Det, hvis man lægger mærke til det, så har vores barrels her altså lidt beskyttelse, og om det er nok til ninja-stjernerne, det må tiden vise. Ninja-stjerne-niveauet. Den der fyr lige ind i, gør den ikke? Okay, så det vi bare skal passe på, det er, at der ikke er en eller anden ninja-stjerne, der fyrer ind i de her TNT-barrels. Den der, den kommer. Nej, den kom tæt på, man. Please. Nej, den der, no. Okay, så de når alt for tæt på de her ninja-stjerner, alt muligt. Og shurikens. Vi nåede ned gennem niveauet. Nu er der noder ud over det hele. Det lyder forfærdeligt. Hvad skal der ske? Hele højre side af vores tømmerflåde er altså totalt forsvundet. Prøv lige at se. Hele højre planke. Nej. Så let kan man altså dø på en tømmerflåde. Og så eksploderede den til sidst, man. Okay, så vi nåede altså til palmeniveauet. Men det er ikke nok. Så lad os komme i gang med billedet til 1 time.
Her står den altså, bæltet. Alle har ventet på den gigantiske tømmerflod, som tog mig en time om at bygge. Gutter og gutinder, vi skal prøve den af. Det her, det er vores sidste chance for at se, om vi kan gennemføre dagens udfordring, som er nu den anden ende på tømmerflod. Men inden vi starter, så skal jeg lige sige, at hvis I ikke har gjort det nu, så abonner her på kanalen og smid videoen et like, hvis I ikke har gjort det på forkant. Og udover det, skriv nogle udfordringer til mig nede i kommentarfeltet i Build-A-Bow for Treasure. Så kan det være, at vi tager jeres udfordring næste gang. Men prøv lige at se alle de her TNT barrels. Der er altså, jeg tror det er 18 TNT barrels, vi har på her, gutter og gutinder. Det er grande, mega mange. Og det er også derfor, jeg valgt at sætte vores sæde op i masten her. Og hvis I lige kan se det, hvis vi kommer ind her, så har jeg gjort noget super smart, troede jeg. Jeg kan ikke få lov til at bygge mere på den her, fordi der er gået en time. Men jeg havde lidt håbet på hovedet, det ikke stak over her. Men det så ved det er. Lad os komme i gang. Prøv lige at se den, man. Den ser jo gigantisk ud. Eller den ser mere gigantisk ud sådan her. Men prøv lige at se den. Det er din største tømmerflod, jeg nogensinde har set i Build-A-Bow for Treasure. Men spørgsmålet det er ikke, hvor stor vores tømmerflod er. Spørgsmålet det er, kan vi gennemføre udfordringen ved at nå til den anden ende af mappet, eller dør vi undervejs? Den er nærmest så høj, at den ikke kan komme igennem det her. What, man? Tiden er inden, bogstaveligt talt, gutter, vi skal have fundet ud af, om vi kan gennemføre den her bane med den her tømmerflod. Jeg er ikke så super bange, fordi jeg kaster stjerner mere, fordi de rammer faktisk masten. Oh boy, men der er chance for, at de bare rammer bagud, fordi de nemlig flyver op i luften, og vi sidder så højt op, og de sigter efter os. Og den der, du er tæt på at ramme, man. Vi er nået sejrigt forbi kastestjernerne, men det betyder altså, at vi skal til det tonedøve niveau. Og jeg føler lidt, det godt kunne være niveauet, hvor vi tabte på, fordi der er en chance for, at vi vælter. Det er 1-2. Jeg er ikke særlig beskyttet heroppe. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, der byggede det her sådan mast. Ja. Og vi er nået igennem. Vi stak den derude igennem niveauet. Oh boy. Okay, så forhåbentligvis. Yeah. Nej. Okay. Nej, man. Okay, så vi forholder os i live indtil videre, men det er altså kun et spørgsmål om tid. Nej, mit hår er væk. Mit hår. Nej. Det er altså kun et spørgsmål om tid nu, for at se, om vi overlever eller ej. Der er 4 niveauer tilbage, gutter og gutinder. No, vi døde undervejs. Nej. Det er bare løgn, man. Vi mangler 4 niveauer mere, gutter og gutinder. Så har vi altså klaret dagens udfordring, men jeg føler lidt, at man burde tage et retry. Men nej, gutter, vi har fejlet dagens udfordring. Vi kunne altså ikke nå ned i den anden ende med vores tømmerfloder. Men hvis I vil lide dagens episode, hvor vi altså prøver at bygge en tømmerflod på 1 minut, 10 minutter og 1 time, så med mange gange smid videoen et like, og samtidig med husk at abonnere her på kanalen for fremtiden. Og så kommentere lige ned i kommentarfeltet med fremtidige challenges.